Eller hvad er det? Jeg er glad for, at der er nogen, der er glad for noget her i det her hus. Jeg hvad sagde jeg? Det store, kæmpe fjols, altså. Prøv lige at høre, skat. Du skal bare se og hoste op med en undskyldning hurtigst muligt. Det vil jeg meget gerne. Er du med? Jeg vil meget gerne sige undskyld. Sæt dig ned. Jeg gider ikke høre. Undskyld. Hvad er det her? Hvis er det? Ja, det er ikke min. Det er ikke, din? Nej, det er ikke min serie. Frank! Hva? Frank, kom lige tilbage her et øjeblik. Hvad laver din pornofilm op på min sted af deres værelse? Er det din pornofilm, eller er det ikke din pornofilm? Svar lige, Frank. Er det? Er det? Jamen, det er min. Ja, det er Frank. Okay, så vil jeg gerne vide, hvad den laver op på Idas værelse. På Idas værelse, siddende i DVD'en. Porno kommer ikke inden for de her døre. Nix. I det her hus. Jeg vil ikke have det. Nix. Under nogen omstændigheder. Ingen altså vil have det. Og jeg er fuldstændig ligeglad med, om det er på film, eller om man hører det i radioen, eller hvad det er. Jeg vil ikke have det. Det er det mest kvindeundertrykkende fænomen overhovedet. Helvede, Frank. Hvor må jeg sove den her? Fordi jeg skal altså lave en. Nu vil jeg ikke være med i samtalen mere. Tak. Kasper, har du været sammen med en evnesvag? Ja, jeg har været sammen med en evnesvag, men det var før dig. Ja, det er sgu da fuldstændig ligegyldigt, hvornår det har været. Fy for satan altså, du tænker fandme altid kun med pikken, du gør. Var det ulækkert. Ja. Ved det du hvad, Kasper sagde. Fister? Jeg bryder mig faktisk ikke om, at du skal snakke med Frank eller med nogen som helst andre for den sags skyld om vores sexliv. Hvad fanden vil du da ind? Det gjorde jeg faktisk ikke, men jeg vil bede dig. Hvordan fanden i helvede skulle Frank så vide, hvad du gør med jeg ved ikke, hvorfor at Frank synes... Men du synes, jeg er skide ulækkert. Jeg gider ikke at have det. Jeg har lov at sige det. Nej, du må overhovedet ikke. Så har du knippet en evnesvag, og så slikker du dig for B, din idiot. Ej, hvad fanden i helvede laver du, Frank? Nå... Du står og køber blonde undertøj med en trepige? Ja, ja. Men det er ikke, hvad du tror, det er. Ej, for det hold op. Det er sgu da århundredes mest lamme forklaring. En ting er, at du knalder ud om, at du knalder med en trepige, men du tager en med i Føtex og køber undertøj. Ej. Det er kraftedet mig langt ud der. Even. Så jeg kommer herned og køber mine grøntsager, og så ser jeg dig, dit svin! Og ved du hvad jeg gør nu? Nu betaler jeg for min vare, og så kører jeg lige ned til Mia i tv-forretningen, og så får jeg mig en god pigesnak med hende. Nej. Jo, det kan du fandme tro, jeg gør. Det gør du ikke. Problem, Mr. Frank? Ja, du kan sat ned med at tro, at han har et problem, du. Jeg får simpelthen spat, Anne. Nu får jeg spat. Ved du hvad, gider du godt lige sige, når du er her? Hva? Ja, du kan godt lige sige hej, Iben, når du ankommer, Frank. Ej, altså det er så typisk dig, du er sådan, du er lort. Nej, jeg nåede simpelthen ikke at give mig til kende i den. Oh, helt stærkt. Okay. Prøv lige at høre, det er din håndskrift, som om jeg kunne genkende det der grimme hjerte, du altid tegner, som ligner en røv, når man vender det på hovedet. Hvad fanden tror du, jeg er, mand? Idiot. Hvordan er du pludselig blevet så fantastisk klog her, medicinstuderende, hva'? Du ved ikke en skid, mand. Du er kraftedermame så dum som vådt pap. Hvis jeg tager den pille, holder du så din kæft? Selvfølgelig. Holder du kæft hele weekenden? Gør du? Ja, det skal ikke have løgn. Det er ikke med dig mere, men jeg gider simpelthen ikke at køre med de to p-koder her. Jeg kører selv. Iben, du er bare en joke. To fucking idioter. Chef, Britney, tror jeg, at din taletid er opbrugt. Er nu ud med det, så vi kan nu med det. Og smide badebukserne også oven i købet. Bad bare røv sammen med de små børn. Det har jeg ikke. Det kan man godt finde ud af. Nej, skat. Ved du hvad, Frank? Stop et øjeblik. Jeg synes, vi har fået dårlige forklaringer nok her. Hvad er det? Hvad tænker du på at bringe din kæreste i så ydmygende en situation som det her? Du har simpelthen stået og blottet over for nogle små børn, og så gider du, og du fortæller ikke engang om det. Ved du hvad det er? Det er simpelthen så uærligt. Det er snyd af det. Du er sådan en snyder. Ja. Ved du hvad? Du er sgu en idiot. Nu tror jeg simpelthen, at festen stopper her. Og så pakker vi vores ting, og så tager vi hjem.